Vi har vores materiale her, som I kan se bliver rimelig stærkt. Og vi vil undersøge, hvordan det tager imod skrammer. Så hvis man nu tager i forhold til, hvis man rammer op af en mur, og nu er det rimelig slemt. Man kan også se, at det bliver flosset, men det går ikke igennem. Det er vores materiale igen, så er det lidt større stykke. Men vi vil egentlig gerne se, hvordan det reagerer over for vand. Så vi prøver at lægge det en gang og putte noget vand over. Som du kan se, så ligger vandet meget godt på overfladen og bare egentlig praller af. Hvis vi nu tager og lader det løbe ud, bliver det næsten som tørt bagefter. Så er ingenting på den anden side. Man kan se dog for enden. Hvis vi så prøver på den her side, så kan det ses, at det suger til sig. Gør dog ikke så meget, når det er huden, der er til her, fordi så bliver det ikke udsat for vand. Og hvis man så har det siddende, så praller det bare af. Jamen, her ser vi så vores produkt, der kører flydende på armen. Og det er selvfølgelig en opfindelse fra Roskilde Tekniske Gymnasium. Så I kan finde os på Facebook.